lave en flettekonkurrence med Mina, Ulrike og Alina. Det gælder, om man gør det hurtigst. 3, 2, 1, nu! Flottest. Det skal bare være. Ej, Mina ser jo mega pæn. Mina ser jo meget pænere. Nå, men jeg bliver stadig først færdig. Nå. Hvem er vinderen? Nej, synes jeg, Maja, at... Må det se rigtig flækker? Du skal se nu. Ja, du skal ikke fordømme for det. Nej, det okay, jeg den, synes, det er rigtigt, fordi at yeah! Alina sagde, at også kommer Mina på anden plads. Og så kommer Mina på anden plads, og Alina på tredje plads. Fordi det, der var